Hallo underlige fisk ude i sådan internetland. Mit navn er Sketch Lee, og velkommen til festivalpladsen i Roskilde. Jeg går og laver lidt sketchup, altså det her program her, af og til for Roskilde Festivalen på frivillig basis, som frivillig. Og det har selvfølgelig sine goder, jeg får lov til at se alting før alle andre. Og så er det også mega sjovt, og ja, jeg tænkte jeg vil vise nogle modeller frem i dag. Det her, det er Orange Scene, som alle nok kender her i Danmark, og også nogle enkelte i udlandet. Det er et stort scenedæk, og publikum står sådan set ude i det fri, som man kan se her. Selve scenen er lavet af orange brandhæmmende PVC, og i det her tilfælde, så har jeg så lavet det i 3D i SketchUp, bare med almindelige polygoner, ikke noget med NURBS eller sådan noget, så man kan få den type flader ud af det. Alting er målfast. Der er PR-tårne med lydsystem i, Acoustics K1 system. Og der er en lysrig her, så man bare så man kan se, der er et eller andet der. Det her design, det er et, jeg selv har kreeret i SketchUp. Det er baseret på lysdesignet fra 2010 på Orange Scene, hvor der var de her LED-skærme oppe i riggen, og det så mega fedt ud, men jeg ved ikke, om det blev for dyrt, eller det var for obstruerende i forhold til de produktioner, mange bands selv havde med. På den rigtige Orange Scene er der også en LED-bagskærm, den her, og på den rigtige scene, der er der sådan en kabuki-træk, sådan en skinne op i det, der hedder ground support, det stykke her. Det her stykke. Den her konstruktion. Og den skinne er den samme som den, de bruger til X-Factor inde i DR-byen. Det synes jeg er lidt sjovt. Jeg siger ikke X-Factor, jeg synes den slags musik er forfærdelig, men det var alligevel en lille sjov ting. Og sådan her ser det sådan set ud om bag ved scenen. Det er ikke fordi det er så spændende. Der vil bare være en masse flight cases og kasser med udstyr og trommepodier med trommer på og mikrofoner og alt muligt. Og så har vi den trappe her, hvor de kendte musikere går op af, inden de skal spille på Orange Scene. I gamle dage, så var der et stort bagområde her, som man kan se på de her satellitbilleder, i det her tilfælde fra Google Earth. Det område er der slet ikke mere. Det hele det er samlet i et stort backstage-område, det område herovre. Og som man også kan se her, i det her tilfælde. Det er blevet flyttet siden. Så ja, det er Orange Scene. Vi har også pitch-systemet her foran. Der var jo det tragiske, der skete i 2000 med Pearl Jam-koncerten, hvor jeg tror, der var 9 mennesker, der blev mest døde. Der har man simpelthen udviklet det her pitch-system, hvor der går vagter ude i blandt folk, og hvor man kun lukker bestemte antal folk ind for at undgå, at folk bliver mest døde og presser sig fremad. Og også en andet faktor, som var ved den ulykke, det var, at der var mudder. Så derfor så har man lagt fliser foran scenen. Så ja, det er festivalpladsen med nogle meget simplistiske træer. Og vi har Avalon-scenen her, eller det der før hed Cosmopol og Pavilion, som har fået nyt telt siden. Og Arena-scenen, som er et af verdens største cirkustelte. Og så har vi kvæghallerne her, som huser food court i den her, og Gloria-scenen i den her. Jeg kan faktisk godt lide at hænge ud i Gloria. Også fordi der er sådan lidt speciel musik, og der er hyggeligt, og det er en ret fed scene. Men ja, det var det for den her gang. I må endelig sige til, hvis jeg har idéer til, hvad jeg skal lave. Så vil jeg prøve på at lave det og vise det frem her. Sketch Lee out.